mine briller. Jonsens lille bammel, den sover han med. Jeg kan ikke sove uden den. Er det ikke rigtigt, Jona? Nej. Er det ikke rigtigt? Se hans lille hund. Finder du ud af noget? Gør du ikke? Jeg er helt sikker. Nå, okay. Nu begynder en tunge fandme at sige noget. Er det dejligt, Jonsson? Jeg køber den mørk nu. Tag lige halen, de dumme skider. Den er blevet syg. Hvad laver du, Jona? Hvad laver du, Jona? Nu ligger den bare dernede. Nu kogte du til at virke. Hvad? Nu kogte du til at virke. Er du serious? Okay. Så har din hund ikke lov til at leve. Nu har jeg lige aflevet den. Og den sagde sgu noget alligevel. Altså. Jonsson holdt telefonen helt stille. Jona. Nu slutter vi videoen. Er den slut? Ja. Når jeg ser den. Det er da ikke slut. Jonsson, du skal have den her på. Så ser du så fint ud. Jona. Jonsson, du skal lære rigtig amerikaner. Hvorfor tager du Olofsson? Jona, det er Fordi ikke jeg skal den. være amerikaner.
lige oven i hovedet på din hund. Han har med lige oven i hovedet på din hund. Okay, Jonathan, kan du lige slutte videoen af? Fordi du mener. Husk at like og subscribe til Torben Hansen. Hold godt.